Jeg har engang haft en kollega, der forsøgte at voldtage mig. Jeg var servicemedarbejder på et sygehus, og han var portør. Og efterfølgende tog jeg mig sammen til at fortælle min leder om, hvad der var sket. Men han gav ham bare en advarsel, og så sagde han, at han ikke ville have mere med sagen at gøre, fordi de havde kendt hinanden i 30 år. Ja. Og derefter blev jeg langtidssygemeldt og havde det frygteligt.